Ja, velkommen tilbage. Den næste times tid vil vi have, giver vi nu rum for en paneldebat, som vi er glade for, at vi er faciliteret af Martin Breum, som I jo kender i hvert fald for en årrække for DR. Nu er Martin freelance og også senest kendt for tv-serien Rigsfællesskabets Historie, så vi har en kompetent ordstyrer for i aften. Tak til dig, Martin, og du vil introducere panelet. Tusind tak. Så ser vi, om vi har lyd på mig selv. Der er ikke skyggen af lyd. Nu er der lyd på. Vi har... Jeg tror, den... det kører. Kan I høre på bagerste række, hvad jeg siger? Super. Og tusind tak for... at jeg har fået lov til at stå her i dag. Jeg synes, det er en fantastisk lejlighed, og det er jo med stor ydmyghed, at man optræder i det her selskab. Tak for lejligheden, og tillykke med værket. De tre panelister her skulle have været fire. Vi har fået et afbud fra Philip Sampson, journalisten i sidste øjeblik. Så meget desto bedre tid er der jo til de tre, der sidder her, og lad mig kort introducere. Tættest på mig sidder Søren Rud, som er lektor på Saxo Instituttet på Københavns Universitet, og som i mange år har beskæftiget sig særligt med Grønlands historie. På instituttets hjemmeside skriver Søren: i min PhD-afhandling fra 2010, analyserede jeg de teknikker, som 1800-tallets borgerlige aktører brugte til at lede henholdsvis fattige københavnere og koloniserede grønlændere. Mit postdoc-projekt handlede om politivirksomhed, lovgivning og straf i Grønland i perioden 1860-1950. Og så er Søren ikke mindst medforfatter til bindet om Grønland. Og ved siden af Søren har vi en medforfatter mere, Gunvor Simonsen, som er medforfatter på værket om Vestindien, også fra Saxo Instituttet på Københavns Institut, som hedder Saxo Instituttet Arkeologi, Etnologi, Historie, Græsk og Latin. Der står også, at Gunvor beskæftiger sig med atlantisk slaveri, koloniale magtformer og magtforhold, samspil mellem race, køn og status i Karibien, transkulturel identitetsdannelse og prækolonial vestafrikansk historie. Og endelig Astrid Nonbo Andersen, som udmærker sig i dagens anledning ved ikke at være medforfatter til dette værk, men forfatter til et andet værk, og nu skal vi jo passe på, at vi ikke fornærmer nogen ved at fremhæve andre bøger, så jeg gør det i al diskretion. Den hedder Ingen undskyldning og udkommer også i dag, og handler om hele den lange historie om Danmark og Vestindiens forhold til hinanden, helt op til nutiden. Det er Astrid Nonbo Andersens PhD i bearbejdet format på dansk. Den udkommer altså i dag. Så ledelse introduceret, skal jeg bare bede jer om, de kommer ikke med forberedte taler, men jeg skal bede jer alle tre i korthed besvare følgende spørgsmål. Og så tager vi ellers fat, og så er der om kort tid også lejlighed for jer til at bidrage til diskussionen, stille spørgsmål til de tre. Og jeg vil egentlig også opfordre jer til, i det omfang I skulle have lyst til det, at stille spørgsmål til de tidligere talere. Og det her er slet ikke planlagt, det er noget, jeg lige har fundet på. Men det synes jeg ville være passende, og så skal jeg se, om jeg kan animere dem til at svare på det, I spørger om, og ellers kan det være, at vi kan få svar herom. Men altså, spørgsmålet lyder som følger. Jeg læste for nylig i Information en klumme, skrevet af informationsbegavet chefredaktør Rune Lykkeberg, hvor han, og nu skal jeg gøre det kort, stort set hævdede, at det ville være hyklerisk at fortsætte at beskæftige sig på den måde, vi gør med vores koloniale historie, hvis ikke vi formår at knytte det til den aktuelle diskussion om den måde, hvorpå vi behandler flygtninge i det her land. Er det en rimelig
måde at begribe vores koloniale historie på, at dens anvendelighed i dag kan ikke adskilles fra den diskussion, vi har om vores behandling af fremmede mennesker i dag, altså flygtningene i Middelhavet, dem, der banker på vores egne døre, etc. Søren, værsgo. Skal jeg lægge ud? Det gør jeg gerne. Nu læste jeg også Rune Lykkebergs klumme. Jeg vil sige, at jeg læser den egentlig en anelse anderledes end dig, måske lidt mindre journalistisk vinklet, kan man sige. Jeg læser nemlig sådan, at hans budskab egentlig var, at det kan blive lidt bekvemt, hvis man kigger på på Danmarks koloniale fortid, så kan man se det fænomen, at man ikke fik øje på de uhyrligheder, der var på spil. Og på tilsvarende vis, hvis vi så er i dag, så kan vi måske se bort fra nogle uhyrligheder og acceptere dem i hverdagen, uden at forholde os til dem. Og så i den forbindelse, synes jeg, det han sagde var, eller det han skrev frem var, at det kan blive lidt bekvemt måske at kaste alting langt tilbage og forholde sig til det, i stedet for at forholde sig til nutiden. Jeg synes, der er en nuance. Jeg synes ikke ligesom, at kolonihistorie over en bred kamp ligesom blev anfægtet. Men når det så er sagt, så vil jeg sige, at jeg synes, der er alle mulige gode grunde til at beskæftige sig med kolonihistorie, især fordi, at der stadig er forskellige effekter, forskellige virkninger, efterslæb, forskellige, forhold i dag, som er præget af historien. Så derfor synes jeg, det giver ualmindelig god mening at beskæftige sig med kolonihistorie. Men også i en tid, hvor der er problemer andre steder. Og koblingen, den politisering af synet på historien, der ligger i den analyse her. Hvad mener du om den? Altså den, der ligger i hos... Altså koblingen mellem flygtninge og kolonitiden? Ja, det er jo et meget omfattende spørgsmål, vil jeg sige. Altså på den ene side kan man sige, at afhængig af... Det vil jeg sige, det synes jeg er svært sådan lige på det er et ret stort spørgsmål, du stiller. Gunvor? Altså, jeg vil sige to ting. For det første synes jeg, at det er klassisk journalistisk at underlægge historierelevansbegrebet. Hvad skal vi bruge det til? Og hvis det er sådan, vi tilgår vores dannelsesprocesser, så kan vi stort set allerede nu afskaffe humaniora. Fordi humaniora kan ikke underlægges relevanskriteriet på den der helt sådan lidt... Ja... Undskyld udtrykket fjollet måde. Det var den ene ting, jeg vil sige om Runes indlæg der. Og jeg tror ikke, han ville stille de samme krav til andre typer historie. Så det er også interessant, hvorfor lige præcis kolonihistorien skal have det her relevanskrav lagt ned over sig. Men jeg vil også sige, at selvfølgelig er der nogle af de eftervirkninger og følgevirkninger, som Søren Rud snakkede om, og sådan som jeg selv forstår Danmarks koloniale projekter, så handler det blandt andet om, at Danmark deltog i udarbejdelsen af forestillinger om racegjorte, det var et nyt ord, at forestillinger om, hvorfor folk var anderledes, og hvorfor vi skulle beherske dem. Og jeg tror ikke, at vi i Danmark har gennemgået et egentligt opgør med de forestillinger. Og jeg tror, og det kan man ikke vise historisk, men jeg tror faktisk, at der er en sammenhæng mellem, hvem flygtningene er, og hvordan de ser ud. I går så jeg Signe Molde Quizzen, hun lavede en joke om børnene der ikke skulle komme over grænsen, fordi de var brune. Det vil vi ikke sige så tit. Men, og det, jeg tror heller ikke, at jeg nødvendigvis taler på hele gadbindets 28 forfatteres vegne, når jeg siger det. Men jeg tror, der er nogle sammenhænge, som vi som historikere, hvis vi skal tale os om, hvor vi skal gå hen videre, så skulle vi måske undersøge lidt mere i dybden, hvad det er, der definerer os her i Danmark som hvide mennesker. Mm-hmm. Astrid? Ja, jeg vil sige noget af det samme, som allerede er blevet sagt.
jeg kan bedst lide at være på sikker grund, inden jeg udtaler mig om ting sådan her med min forskernatur. Jeg har beskæftiget mig med relationen mellem Danmark og dets tidligere kolonier, men ikke, jeg har ikke nået dertil. Det kan jo være, at jeg når dertil at kigge videre ud i sammenhængen med, hvordan vi i øvrigt behandler flygtninge og indvandrere, og der kan jo meget sagtens være nogle sammenhæng. Det er bare ikke noget, jeg har beskæftiget mig så indgående med, at jeg vil kunne sige noget om det på skrømt her. Men jeg vil sige det samme, som allerede er blevet sagt, nemlig at der er jo nogle langtidseffekter af kolonitiden, og de er i høj grad vigtige at beskæftige sig med, hvis man vil forstå den her globale verden, vi overhovedet lever i, og det er i sig selv grund nok til at blive klogere på den her kolonitid. Så ja, det er egentlig, hvad jeg vil sige om det emne. Du beskæftiger dig selv i dag i et interview, du har givet til netop Dagbladet Information, med den afkobling, der er fundet sted mellem vores forståelse af kolonitiden og så vores, hvad skal man sige, vores fortælling om nationen i øvrigt. Prøv lige at forklare, hvordan det hænger sammen. Altså, det er den måde, man har beskrevet Danmarks historie på i meget lang tid, har kolonitiden, den er blevet behandlet, men tit som et appendix. Jeg tror faktisk, det er Niels Bremnes, som sidder hernede i salen, som brugte det ord først. Var det annex, du kaldte det, eller appendix? En af delene, en gang i en artikel i 82 måske. Så det er ikke noget, jeg har fundet på. Nej, ikke i 82. 92. Undskyld. Det var 92. Det var noget med to. Det er jo, hvis man kigger på Danmarks historien i alle mulige forskellige udgaver, så har Danmarks historien det med at blive beskrevet på den måde, at der først er nogle bind om derop, og så kommer der måske noget om kolonitiden, politikens Danmarks historie. Og jeg ved ikke, er det det samme med Gade her? Jeg ved det ikke. Er det her en del af en større udgivelse om Danmarks historien? Det ved jeg ikke. Nej, okay, fint. Så går I fri af den kritik. Men man kunne jo vælge at skrive det på en anden måde. Man kunne jo integrere det i en historie, eller hvad hedder det, en bog om Danmarks historie, ikke? Der er flere måder at gøre det her på. Så ja, på den måde har det været koblet fra, sådan at det har været lidt ude i sådan et mentalt sidefortælling til den rigtige Danmarks historie om de rigtige danskere. Og det er der helt klart noget, der er styrende. Og her kan vi, hvis vi begynder at kigge på hele den her diskussion om, hvem de rigtige danskere er, så er det nok her, vi kan begynde at lede efter noget med flygtninge og indvandrere. Og det, der er helt sikkert et projekt der at gå videre med. Ja, hvorfor siger du det? Ja, fordi jeg ikke har gjort det. Men opfordring til potentielle skribenter. Jo, men jeg prøver at holde fast lidt i Rune Lykkebergs pointe der, at vi bliver nødt til at se os selv i spejlet med begge aspekter, altså det koloniale hænger sammen med den måde, vi agerer på i dag, også over for de fremmede, som vi i gamle dage behandlede som subjekter i kolonierne. Og jeg prøver lige igen, du bruger også i dag et billede i det samme interview, du siger, jamen Søren Espersen fra Dansk Folkeparti kan godt finde ud af at bruge ordet nære, fordi han forbinder det ikke med den undertrykkelse, der lå i kolonihistorien. Og så spørger jeg bare igen, kan vi afkoble vores diskussion om flygtninge, der banker på dørene, om vores forhold til de flygtende over Middelhavet, fra vores beskæmmelse over vores egen kolonihistorie? Nytter det at føre de to diskussioner uafhængigt af hinanden? Måske ikke, men lad os sige det på en anden måde. Vidensniveauet omkring vores kolonihistorie er generelt så lavt, så vi har faktisk nogle ting, vi skal lære, før vi overhovedet kan begynde at lave den kobling på en meningsfuld måde. Jeg tror, nu er der begyndt at komme interesse for kolonihistorie, men det er jo noget forholdsvis nyt. Hvis man går ud og spørger folk om de nærmere detaljer, så er det ret let, folk ved. Det er også meget, meget begrænset, hvad folk ved om eftervirkningerne af samme kolonitid. Så der er helt klart noget, der skal læres der, før man begynder at kunne lave den her diskussion. Men er det så sådan, Gunvar, at vi skal bruge kolonihistorien i dag? Skal vi aktualisere den yderligere ved at bringe den i spil i den her politiske kontekst?
sådan fungerer historie ikke. Og jeg tror heller ikke, at vi kan bruge historien sådan. Selvom jeg sagde før, at jeg godt kunne se, at der var nogle forskningsprojekter, der åbner op, hvad vidhed var. Og hvordan det er med til at definere også vores holdninger til flygtninge og indvandrere i Danmark. Så fungerer historievidenskaben ikke som et sted, hvor man kan skabe sådan klare politiske strategier, for eksempel. Men det er klart, at historievidenskab og også viden om kolonihistorien kan øge det, vores evne til at reflektere over vores plads i verden i dag. Men det er ikke på den der måde fuldstændig en snæver kobling mellem, hvad vi sidder og laver som kolonihistorikere. Og grunden til, at jeg siger det også lidt, det er, fordi jeg tror ikke, det er nogen god idé, hvis vi sådan kobler det politiske og det forskningsmæssige felt så snævert, som det lyder lidt på dine, nu ved jeg ikke, din parafrase af Rune Lykkeberg. Altså, det tror jeg faktisk ikke, der kommer god forskning ud af. Der tror jeg, at man skal have en lille smule mere armslængde til os, ikke? Så vi kan have lidt kreativitet tilbage i vores arbejdsproces, før vi bliver slugt op af en politisk projekt. Hvad siger du, Søren? Vil der være grund til at aktualisere og operationalisere forskningen i højere grad, end de her bind for eksempel gør? Altså, det er jo et fabelagtigt værk, som nu ligger til anvendelse af enhver, og man kan jo benytte dem politisk, hvis man har den trang. Men burde man som historiker i højere grad ligesom anskueliggøre, at det her er altså relevant for den situation, vi står i dag, hvor mennesker fra de selv samme områder i verden banker på og gerne vil os noget? Altså, nu er der jo, jeg tror lidt i forlængelse af det, også Gunnar siger, så synes jeg, at det er lidt svært at lave sådan en helt entydig kobling, ligesom som du lægger op til. Jeg synes, at den her type værk, som jo, tror jeg, for både Gunnar som mit vedkommende, og for også de øvrige forfattere, jo ikke er det eneste, vi laver, men man kan sige, at den her type værk er jo på en eller anden måde baseret på at skabe viden og formidle, og på den måde kan man sige, der ligger der jo et eller andet bidrag til at kvalificere de diskussioner, man har. Eksempelvis kan man sige, altså nu arbejder jeg jo selv primært med Grønland, og der kan man sige, der er der god grund til, synes jeg, at kvalificere den forståelse, der florerer omkring Danmark og Grønlands relation, fordi den ofte er præget af sådan enten en fortælling om fuldstændig undertrykkelse, eller en fortælling om, at det, der skete i Grønland, slet ikke er relevant i forbindelse med kolonialisme. Ja. Jeg vil godt vende tilbage til Grønland om et øjeblik, men nu forstår jeg jo, at Bremsnæs har en særlig, hvad skal man sige, historik her. Har du lyst til lige at bidrage til den her diskussion? Jeg ved ikke, om vi har sådan nogle vandremikrofoner, eller nogen, der løber rundt med en ekstra. Ellers kan jeg hjælpe dig. Jeg vil sige næsten det samme, som hun sagde, tror jeg. Er den tændt? Ja. Jeg vil meget kort sige, at jeg synes, at det er urimeligt at underlægge kolonihistorie et aktualitetskrav, som man ikke underlægger andre former for historie. Altså, hvis man sagde det, som du refererer Rune Lykkeberg for at sige, så er der rigtig, rigtig meget historie, som vi ikke kan skrive. Så det mener jeg simpelthen ikke kan være. Det kan simpelthen ikke være et krav. Jeg synes på den anden side, og det tror jeg også, vi som faghistorikere er interesseret i, at når der er en kobling, så skal vi selvfølgelig dyrke den, og vi skal selvfølgelig opsøge den, og vi skal selvfølgelig skrive om den. Jeg mener bare ikke, det kan ikke være et krav for, at vi må beskæftige os med det. Altså, der er visse dele af historiefaget, der vil være fuldstændig døde så. Altså, det går ikke. Men jeg synes ikke, man skal vige tilbage for at tage de ting op. Og der er helt sikkert en sammenhæng, ikke nogen særlig simpel sammenhæng, for de mennesker, der banker på vores dør i dag, de kommer jo ikke i første omgang fra Grønland eller fra Karibien. De kommer nogle helt andre steder fra. Så allerede der holder den ikke. Men der er en sammenhæng mellem kolonialismens, imperialismens verdensbillede, den hvide mands plads i verden, og så den måde, vi ser på andre folkeslag, ikke europæiske folkeslag på i dag. Og den kobling skal vi selvfølgelig have mod til at underkaste en historisk analyse. Ja. Ja, men jeg tror, det var måske omtrent det, der også var det sagt før. Interessant. Altså, ordet er frit. Jeg ved ikke helt, hvordan vi håndterer det her med vandremikrofoner. Herren der får ordet nu.
Camilla, kan du ikke mobilisere en eller anden, der kan løbe rundt med en mikrofon? Og så får vi lige Joachim ude bagved til at smutte en ekstra mikrofon herind. Jo, værsgo. Jeg skal si hvem jeg er. Ja. Jeg heter Per Hernes, og jeg har vært redaktør på Vestafrika-bindet. Ja. Skal jeg reise meg? Ja, det må du gerne. Og ved du hvad? Okay. Bare, nu siger jeg det bare en gang for alle. Hvis I betragter mikrofonen som en ølflaske, så går det super godt. Nej, nej, den anden ende. Helt op til munden, så kører det. Helt op til munden, så? Ja. Okay. Nej, altså, jeg synes det er interessant at du tar opp det der temaet med liksom, har det noen relevans? Og det betyr ikke at det nødvendigvis skal være slik at historien skal være instrumentell, slik som Gunvor var inne på. Men det er en ting som er viktig her, og det er at det handler om det som er fellesnevneren mellom si, kolonihistorien og slavehandelstiden, det er menneskesyn. Og hvis du griper tak i, hva var det for et menneskesyn som florerte, som gjorde slavehandelen mulig, som gjorde kolonialism. Og så trekker en parallell til i dag, hva er det som gjør det mulig å ha den der litt sånn betente holdning til flyktninger og innvandrere som kommer fra andre kontinenter. Så kan jeg jo se. Altså det å trekke historiske paralleller kan være ganske interessant. Man kan ikke legge direkte koblinger i dem. Men for meg å se, så er det slik da, at det som er veldig viktig med kolonihistorien som sånn, det er å skape en bevissthet. Hva var det for et menneskesyn som lå bak dette her? Og så kan man applisere det i dagens debatt. Takk. Tusind tak skal du have. Gunvor, værsgo. Jamen, jeg tror, at Per har ret i, at der er noget, som man kan lære i forhold til menneskesynet, men man kan måske også bruge det element af, ved kolonihistorien, og især den kolonihistorie, som kobler kolonierne med Danmark. Så kan man måske bruge denne her indsigt, man kan få om, hvor nemt det egentlig er. Og at det ikke altid er et menneskesyn, der gør, at man indgår i de her systemer. Så når danskere spiste sukker, for eksempel, ikke, så er det ikke fordi, at de havde et helt forfærdeligt menneskesyn. Det svarer til, at jeg har den her telefon, hvor der måske er nogle mineraler inde i den her telefon, som jeg ved det ikke, måske ikke er hvad hedder det, gravet op ved hjælp af noget tunget arbejde. Og der er jo selvfølgelig nogle paralleller med, hvordan økonomiske systemer fungerede i 1700-tallet, og hvordan de fungerede i dag. Og det kan i hvert fald skabe et eller andet, måske er det nemmere nogle gange at se det i fortiden. Og så kan man måske begynde at tænke over, hvordan er det så, at vi kan være fælles om, måske at undgå, at min telefon måske ikke er sådan helt moralsk anstændig her, når den ligger der. Ikke? Så det er ikke kun menneskesyn, det er også hele den der fornemmelse af, at de her ting, de sker jo, hvis man ikke arbejder imod dem. Astrid? Jeg vil sige det samme, og jeg bruger faktisk lige netop det eksempel i min bog. Altså, jeg siger, hvad er egentlig forskellen på 1700-tallet, hvor man drak sukker en gang imellem, fik dårlig smag i munden over, at man faktisk godt vidste, hvor det her sukker var produceret, og vi så i dag netop har de her telefoner, andet IT-udstyr, køber billige t-shirts, og hvad vi nu ellers omgiver os med. Vi ved jo faktisk godt, hvordan det er lavet. Det ved vi godt, ikke? Det er det samme system. Og det er det samme problem i og for sig.
Så det er det, og det er også det, jeg mener, når jeg snakker om langtidseffekterne. Det er jo her, vi virkelig har noget at lære den her kolonitid. Og også et sted at gribe i egen barm og sige, okay, hvordan er det nu, det lige er så forskelligt fra i dag? Så det er da en ret voldsom god grund til at beskæftige sig med kolonitiden. I det hele taget. Og også som jeg er helt enig med, hvad Niels Bremne siger, altså hele den globale magtstruktur, vi har i dag, den er da i høj grad et produkt af den her kolonitid. Helt, altså, så hvis vi skal komme hen til det her med, nu spørger du til det med flygtningene, altså grunden til, at vi overhovedet er i en position, hvor vi er så attraktivt et sted at komme hen, kan man sige, har at gøre med den historie, der går forud. Præcis. Så der er der i hvert fald noget at lære der, ikke? Værsgo. Jamen, altså, jeg ved ikke om det med Rune Løkke. Du skal lige sige, hvad du hedder. Jeg hedder Martin, og jeg er ikke noget specielt. Men, jeg vil bare sige, jeg synes egentlig, det her relevanskriterie, jeg er egentlig enig i, at der skal ikke være et nedlægges relevanskriterie som sådan. Men jeg synes egentlig, der er et relevanskriterie, uagtet, i forhold til de vestindiske øer i hvert fald, hvor jeg fik fornemmelsen af, at der sidder nogen tilbage med en uafsluttet historie på de vestindiske øer. Jeg ved ikke, om I så temalørdag i lørdags, men der var der et temalørdag omkring det. De har jo en underlig status i forhold til USA. Altså, de er jo ikke repræsenteret, de har en observatørrolle i repræsentanternes hus. Men de er i en eller anden limbo, og det synes jeg måske, vi glemmer lidt her, så derfor synes jeg, det er super relevant, at det kommer nu. Tak skal du have. Vi kyler den herover. Ja, tak. Der var en, der havde hånden op der. Værsgo. Mit navn er Helle Stenum, og jeg vil egentlig gerne over i altså et andet issue. Og jeg nu spurgte engelsk ord, det er måske sådan en slip. Fordi jeg vil gerne have jer til at forholde jer til sproget. Altså nu har vi skåltaler her i dag om, at nu skal vi ligesom, nu skal det være anderledes, og nu skal vi have forbundet nogle forbindelser til øerne. Og så undrer det mig, at vi udgiver, eller at Danmark ligesom udgiver et nyt kolonihistorisk værk på dansk, skrevet af danske historikere. Fordi der jo, altså, så fortsætter vi monopoliseringen af en bestemt form for historisk skrivning, og lægger ikke op til at få den reelle dialog med folk, for eksempel i Vestindien, og skabe nogle fælles referencerammer. Så jeg forstår ikke, hvorfor der ikke er dels at inddrage nogle historikere fra øerne, og dels at værket ikke udkommer på engelsk. Tusind tak skal du have. Således skifter vi gear. Jeg noterede mig det samme spørgsmål, da jeg sad og hørte på de glimrende indledende taler, fordi der jo tydeligvis er et ønske om at opdatere historien og gøre den mere multikulturel, hørte vi. Men der er, når man kigger forfatterlisterne igennem, stort set ingen repræsentanter blandt forfatterne fra de lokaliteter, som bøgerne handler om. Så Søren, lad os få et bud på, hvordan kunne man måske have gjort det anderledes? Burde man have gjort det anderledes? Hvorfor ser det ud, som det gør? Altså værket her. Ja, altså nu vil jeg sige, at nu sidder jeg der hovedsageligt som repræsentant for, altså som forfatter vil jeg sige, så jeg vil ikke stå på mål for alle redaktionelle valg. Bare du står på mål omkring, for dig selv, så er vi glade. Værket, men man kan sige, den redaktionelle proces, jeg har været mest involveret i, det har været omkring Grønlandsværket, og der har vi jo en grønlandsk forfatter, Jens Heinrich, som har et meget substantielt bidrag, kan man sige. Jeg vil da spekulere i, at man selvfølgelig har gjort sådan nogle overvejelser over at finde faghistorikere, som har kunne arbejde med materialet. Når det er så sagt, så anerkender jeg, at på mange måder, at der kunne have ligget en masse spændende spor i at gå andre veje og i dialog. Så man kan sige, at det her værk er et bidrag. Det er selvfølgelig ikke det sidste, der er lavet om den sag. Værsgo. Skal jeg også sige noget om det? Ja. Meget gerne. Jeg er sådan set helt enig. Det er sådan, at nogle af de allermest væsentlige bidrag til vores forståelse af Vestindiens historie, dansk Vestindiens historie, den kommer fra historikere fra Karibien, Neville Hall fra Jamaica og Arnold Highfield. Det er også sådan, hvis man kigger ind på University of the US Virgin Islands i dag, at der ikke er nogen historikere der, faghistorikere, der beskæftiger sig med den danske periode. Og det er også sådan, at de historikere, der er derude, og nu taler jeg om dem, jeg kender, efter at have arbejdet med det her felt i
mange, mange år, de faktisk ikke læser dansk. Det synes jeg er et problem, fordi jeg ved jo fra tidligere, fra Neville Hall og Arnold Highfield, hvor væsentligt deres bidrag er. Så derfor tænker jeg, at det er en relevant kritik, men det er også en kritik, som i højere grad skal give os, skal få os til at tænke over, hvordan vi kan gøre det anderledes. Der har for eksempel været forslag til, at vi kunne begynde at oversætte arkivalierne. Det tror jeg er en dårlig idé. Det er et umuligt projekt. Men jeg tror derimod, at det kunne være ret interessant, hvis man styrker det forskningsmæssige samarbejde mellem Danmark og øerne, og også styrker simpelthen evnen til at læse dansk. Fordi det er jo en forudsætning for, at i hvert fald at man kan skrive det her som en faghistorie. Det er klart, at man kan have andre bidrag, man kan have folk, der laver sådan en form for erindringsarbejde, som på forskellige kunstneriske måde tager historien op, og der har vi jo også set nogle rigtig flotte eksempler på de sidste år. Men jeg synes også, at man, det er den ene side af sagen, så spurgte du også om, hvorfor det ikke var på engelsk. Og det synes jeg på en måde er okay, og at det kunne være et okay krav, men det er også sådan, at der i årtier har lydt krav om, at den danske befolkning skulle vide det her bedre. Og det synes jeg også er okay. Jeg synes egentlig ikke, at det ene udelukker det andet. Jeg ved, at nogle af de kolleger, jeg har, der har skrevet deres afhandlinger på dansk, de er ved at få dem oversat, at ting udkommer på engelsk. Jeg skriver alt min forskning stort set på engelsk, fordi den skal være tilgængelig for folk på øerne. Ja, så jeg synes ikke, det er sådan et helt sort-hvidt billede. Astrid? Ja, nu har jeg jo ikke bidraget til værket, men det er jo tale om en engelsk PhD-afhandling, som er oversat til dansk. Det er der nogle forskellige grunde til. En helt lavpraktisk grund er, at jeg stak min gamle far, den engelske PhD, i hånden, og han nåede til side 30, og så gik han død i det, og så indså jeg, at der er altså en del af befolkningen i det her land, som bare ikke læser engelsk på det niveau, som jeg skriver på. Og ikke fordi jeg er så flydende, men altså... Så hvis man vil nå ud til dem, og hvis man vil nå lidt bredere ud, så bliver man simpelthen nødt til at henvende sig på dansk. Men det betyder, jeg har sådan set planer om, at den her skal udkomme i en eller anden, det kan godt være, at det bliver endnu en opdateret udgave, nu sker der jo en hel masse ting hele tiden, men den skal sådan set også udkomme på engelsk. Nu er det så også bare sådan, at den internationale presse, som man skal henvende sig til, når man er forsker, hvis man gerne vil blive ved med at have et job, nu har jeg halvandet år mere, den er bare temmelig meget langsommere. Altså processen er bare temmelig meget langsommere, og jeg ønskede at have den her bog ude nu, men Astrid, så derfor kom den ud på dansk først, og så arbejder jeg på en tror, at kritikken her lyder, det nytter ikke noget at udgive en historie på dansk med danske forfattere, stort set udelukkende danske forfattere, hvis man for alvor vil skrive en ny version af historien. Vi gentager de gamle myter i ny forklædning og flotte billeder. Undskyld stramningen. Er det en rimelig kritik? Det vil jeg helst ikke udtale mig om, eftersom jeg ikke har læst den lignende i værket. Nej, men rent principielt set, vi fik at vide i dag, at det her er den seneste, mest moderne, mest multikulturelle udlægning af den danske kolonihistorie, man næsten kan tænke sig, opdateret efter 50 års ventetid. Og derfor må vi være tilfredse og glade for det værk. Nu får vi så at vide, for spørgsmålet, burde man i højere grad have inddraget forfattere, historikere, kyndige mennesker fra de områder, vi taler om? I det omfang, det kunne lade sig gøre. Jeg ved ikke hvordan jeg skal svare på det her spørgsmål, for jeg har ikke siddet med i den redaktionelle proces her. Og jeg spørger Ulrik Vilshøj, om han har noget at tilføje, og i mellemtiden, så skal vi have mikrofonen dernede. Den er allerede dernede, og Gunvor, du kommer til mig et øjeblik. Ja. Thank you for the opportunity. I'm sorry I have to speak English because that's quite okay. I've not mastered the Danish language to the extent that I can interrogate with these issues. But what I want to find out is that... Excuse me, could I ask you to introduce yourself? Yes, I'm William Nsweba. I'm from Ghana, the National Museum of Ghana.
And I'm currently with the Danish National Museum on a study program. I'm a PhD candidate from University of Ghana. And I'm looking at museums as agent of social change. And it's just important that in issues like this, with the help of my colleagues that I'm working with here, I've been able to understand briefly what all of these volumes are speaking about. And I just think that, yes, currently the target is Danish people in trying to understand the issues about slavery and slave Danish contact with all of these areas. But I was thinking that if there's another volume that is introduced, that will compile articles from all of these areas, their perspective of the whole of that story, and how they feel that Danish presence in their geographical location has impacted on them, so that would be like the sieve volume that is compiling views from this side. Otherwise, it would just end like the story being told from one perspective and not necessarily reflecting the interests of the other people. And that's what I think we should look at as if we want to tell the story in a comprehensive manner. Thanks. Thank you very much. Og hvis du gider bringe mikrofonen herop, så tror jeg, det er Ulrik Vilshøjs tur. Ja, vi lader lige Ulrik Vilshøj komme til. Først med indsyn til oversættelse til engelsk af det foreliggende værk, der er intet, vi hellere vil. Vi stiller meget gerne materialet til rådighed. Problemet er nok, at der ikke er noget kommercielt marked for det her, så, men det må så bero på velvillige fonde. Med hensyn til at lade flere stemmer komme til ord, så er det bestemt noget, vi har noteret os til anden udgaven, som vi ser frem til at lave. Men ellers ved jeg, at det er et spørgsmål, der har været diskuteret intenst i redaktionsgruppen, hvorfor jeg om lidt vil lade mikrofonen gå videre til Lis Bremnes uden at drive rovdrift på ham. Men et problem er jo netop det, at det kan være svært at finde faghistorikere i de pågældende steder, som har dyb indsigt i det her, som kan læse de danske kilder. Men jeg synes lige, vi skal give mikrofonen til Niels. Ja, tak. Det vil jeg gerne. Jeg vil så mest sige noget om udvælgelsen af forfattere til Indiensbindet, fordi det er ligesom det, som jeg har haft mest med at gøre. Jeg vil ikke sådan gå i detaljer med, hvem der er blevet udvalgt til at skrive de andre bind. Jeg tror ikke, vi mangler nogen, eller jeg tror ikke, vi er gået glip af nogen forfatter, der skulle have bidraget til Indiensbindet. Men jeg vil godt gøre reklame for en bog. Jeg vil også godt gøre reklame for det tidligere Tankebar-initiativ på Nationalmuseet. En af forfatterne til Indiensbindet er Esther Fiel. Hun er her desværre ikke i aften. Hun har lavet eller redigeret en glimrende bog, jeg tror Astrid har skrevet i bogen også, som hedder Beyond Tankebar. Og den er redigeret sammen med en indisk historiker fra The Indian Institute of... Nej, det passer ikke. The Indian... et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad det hedder præcis, men et universitet i Chennai i Sydindien, den nærmeste store by i forhold til Tankebar. Og der kan man se, at hun har forsøgt at få så mange forskellige stemmer med i den bog som muligt. Den er altså ikke kommet på dansk, den er kommet på et indisk forlag. Den købes på nettet, men det er ikke sådan en bog, man lige henter, hvis man er dansker og gerne vil vide noget om det her. Der er en masse danskere, der skriver, også mange af dem, som skriver i fembindsværket her. Så er der nogle tyskere, der skriver, for de ved rigtig meget om den tyske mission, der var i Sydindien på det tidspunkt. Og så er der også nogle indere, der skriver. Det, der karakteriserer, for jeg var jo, da den her kritik først kom op, så var jeg jo lige hjemme og slå efter, ikke? Om jeg nu var helt sikker på, at der ikke var en eller anden, man skulle have spurgt, som kunne have bidraget. Og der vil jeg sige, der er nogle udmærkede, der er nogle rigtig gode bidrag i den bog, der handler om noget, hvor der er en forbindelse til Tankebar. Men det handler bare ikke om Tankebar. Det handler om nogle historier, der stråler ud fra Tankebar, og som ikke naturligt indgår i en, skal vi sige, kolonihistorie i det format, vi har lavet her. Så jeg mener faktisk, at det illustrerer, at når man prøver, og det var virkelig et forsøg på at få så mange som muligt med, sådan ser jeg i hvert fald det projekt, så kan man sagtens få indiske historikere, der findes masser af dygtige indiske historikere, som vi er i dialog med hele tiden. Vi kan sagtens få dem til at skrive, men det bliver bare svært at få dem til at skrive kernestof om skal vi sige, de danske kolonier. Blandt andet på grund af sprogproblemet. Ja. Ja. Må jeg sige noget? Men jeg synes, at kritikken er helt relevant, eller jeg synes i hvert fald, at spørgsmålet er godt at rejse, og nu er der flere, der sagde det.
Jeg synes helt klart, det er noget, man skal arbejde mere på, simpelthen, og komme i en dialog, og det er egentlig det, jeg altid prøver at sige, men nærmest alt, hvad jeg laver, vi bliver nødt til at gå i en dialog omkring den her fortid, og det er klart, at sproget er en barriere for det. Hvordan man helt lavpraktisk skal løse det, det er simpelthen svært nogle gange, så det kan godt være, at man skal begynde at arbejde med nogle andre former. Jeg har været medredaktør på et særnummer af det tidsskrift, der hedder Slagmark, som vi ville sådan set gerne have bidrag fra både Danmark og fra Jomfruøerne, men det viser sig enormt svært at få bidrag fra Jomfruøerne. Og det er sådan, at forløbet så er det nummer, det er udkommet på dansk, det der er. Der har vi så nogle bidrag med i form af nogle interviews og nogle taler, og en enkelt artikel af den historiker, der hedder George Tyson, som flere af jer sikkert kender. Men vi vil sådan set også gerne udgive det på engelsk på et tidspunkt, og her i løbet af året, lige så snart alt det her tumult begynder at lægge sig lidt, og der bliver tid til at lave noget igen. Men det, som vi går og tænker over, det er, at vi skal måske simpelthen finde nogle andre former. Måske simpelthen, når det handler om Karibien, fordi der er netop en stor mundtlig tradition, og der er masser af historiefortælling. Men måske i stedet for at bede folk om at skrive peer-reviewed artikler, så skal vi måske lave interviews med folk i stedet for, simpelthen for at få de her historier frem på en anden måde. Astrid, kan du ikke lige sige, der var en, der bad om at høre, hvad, nu kan jeg ikke huske, hans navn nede bagerst i salen sagde, men han foreslog jo netop interview. Kan du ikke lige sige, ja, det var det, han foreslog også? Sådan, så det jo. På hvilket sprog? På dansk. Yes. As you said in the bag. Nej, du skal sige det, yeah, på dansk, Astrid. Yeah. Okay, I'm gonna translate what you said. Du sagde, at det var vigtigt at få man kunne lave et bind, et ekstra bind til det her, hvor man simpelthen samlede fortællinger eller beretninger eller historier eller artikler eller hvad det nu bliver, fra alle de steder, der har været koloniseret af Danmark, for at få deres historie. Det synes jeg er en glimrende idé. I think your idea is very good. That could certainly be an idea. But it's a question of finding the right format so that you ensure that. And one of the problems, as Nils also said, is if you go to a place like Trangabar in southern India, there's like almost nobody who can write. It's a very poor place, as those of you who have been there. This is not where you would find a scholar who would be able to write these kind of stories. So maybe you should find a different way of finding these stories. Og så får jeg anledning til at vende tilbage til Søren, fordi jeg lovede, at vi skulle komme tilbage til Grønland. Og der er der jo faktisk et format, hvor den grønlandske selvstyreregering selv har iværksat en såkaldt forsoningskommission. Når historikeren Jens Heinrich ikke er her i dag, så er det fordi denne forsoningskommission netop i disse dage holder et møde i Ilulissat i Grønland, hvor han deltager, fordi han er medlem eller tidligere medlem af kommissionen og historiker osv. Og der var der på et tidspunkt en sådan halvkvædet invitation til den danske regering, om Danmark ville bidrage til denne forsoningskommissions kuglegravning af kolonitiden. Og den type henvendelse, den opfordring fik en ret kold skulder af den danske regering. Der var ingen interesse fra dansk side for at deltage i det her arbejde. Men arbejdet pågår og fortsætter, og der vil formentlig muligvis komme en opfordring mere. Og så er spørgsmålet, bør danske faghistorikere med den indsigt, som nu foreligger, bidrage til sådan nogle ret politiserede processer i de områder, vi taler om. Hvordan kan man fastholde sin faglighed, sin integritet, hvis man indgår i noget, hvor man med det samme risikerer at blive draget ind også i nogle politiske processer? Der vil jeg lige, for det første vil jeg lige sige, at jeg tror nu ikke, at danske regering har fået en officiel opfordring. De fik tror, aldrig en officiel opfordring, men de sagde nej tak alligevel. Kan man sige, det er nemlig rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Hvordan kan vi som historikere gå ind uden at blive taget som gidsler i en politisk sammenhæng? Jamen, der tror jeg, det kan man vel gøre ved at forsøge at arbejde for at kvalificere den viden, man har, og forsøge at engagere sig i en løbende debat, som har et fagligt udgangspunkt. Så det ser jeg ikke, hvad skal man sige, det synes jeg, der er,
er oplagt, at vi kan gøre, også uden at lade os spænde for en bestemt vogn. Det synes jeg absolut, der er rig mulighed for. Så hvis der kommer en opfordring mere fra grønlandsk side, måske lidt klarere formuleret end forrige gang, til en fortsættelse af den grønlandske forsoningskommissions arbejde, mener du så, at Danmark, den danske regering, burde gribe det og sige, jamen, det vil vi godt medvirke til? Det er jo et lidt andet spørgsmål, end om historikerne skal bidrage. Det er et lidt andet spørgsmål. Altså jeg mener, det absolut vil være frugtbart at gå i en dialog, kan man sige, i forhold til den relation, man har med Grønland. Og jo mere sådan, hvad skal man sige, man imødekommende man kan over for de ønsker, der er om at få debatteret de her ting, jo mere tror jeg, sådan, det i virkeligheden kan styrke den relation, man også har i dag. Så jeg tror ikke, at den afvisende holdning er, hvad skal man sige, specielt frugtbar for noget. Men jeg er jo heller ikke sikker på, at den sådan, er helt, måske sådan helt en cementeret officiel linje, om man så må sige. Nej. Gunvor, hvad tænker du om den problemstilling? For Grønlands udkommende? Ja. Ja. Jamen, så er jeg helt enig med Søren. Altså det lidt bredere spørgsmål er jo, om man som faghistoriker skal indlade sig, om man som faghistorisk miljø skal indlade sig på sådan nogle processer, der helt næsten uværligt vil spille ind også i en politisk proces, i det her tilfælde i Grønland. Man kunne også, må jeg stille spørgsmålet på en anden måde? Naturligvis. Man kunne også spørge, om det vi laver her, ikke også er politisk. Om man overhovedet kan skrive historie, som ikke er politisk. Så hvis man skriver Danmarks historien som om, at kolonierne ikke betød noget, så er man også med til at skabe en særlig syn på, hvem vi er som fællesskab. Så at det er jo allermest interessant, hvad du definerer som politisk her, ikke? At det bliver politisk, hvis man rækker ud mod grønlænderne, så er det en politisk handling. Men det er en ikke-politisk handling, hvis man kun skriver Danmarks historien som om, at vores relation til Grønland var uvæsentlig, eller at vi ikke har haft noget fingrene nede i os i at skabe det samfund. Så jeg synes, at det, og det er jo interessant, det er også en af de ting, der er fornøjeligt ved at være i det her felt, ikke? Det er, hvordan udsagnene om, hvad politik er, hvordan de opstår. Og sådan som det er i dag, sådan som den offentlige debat er i dag, så opfatter jeg meget, at det politiske opstår det tidspunkt, hvor man rækker ud mod, at kolonialismen skulle have haft en implikation. Mens at det neutrale, sådan som det bliver debatteret i medierne i dag, det er det sted, hvor man siger, at vi er os, og vi er Danmark, og vi er sådan som vi var, efter vi mistede det hele. Ikke? Altså, efter vi mistede... Ja. Og det er bare interessant, hvad der ligesom får lov at optræde som et neutralt udsagn i de her debatter. Nu minder jeg om, der er lige omkring 5 minutter tilbage. Der er et spørgsmål der. Der er et her. Der er masser. Men inden I får lejlighed til at stille spørgsmål, så er det Astrids tur, fordi Astrid, du har fulgt den grønlandske forsoningskommission tættere end de fleste. Hvad tænker du om fortsættelsen, hvis der nu kommer en invitation fra Grønland til en fase 2, eller slutter en invitation fra Grønland til Danmark i en fase 2? Bør man så sige, ja tak, vi vil gerne bidrage til den her såkaldte forsoningsproces? Hvad mener du om det? Ja, det mener jeg absolut, man skulle sige ja til. Jeg ved ikke, hvad man skulle få ud af at sige nej. Det er jo, Grønland er en del af rigsfællesskabet.
og det kan godt være, at Grønland løsriver sig på et tidspunkt, men man vil altid blive ved med at have en relation til Danmark, og der er utrolig mange problemer. Der er også forskellige syn på historien, der er også en masse uvidenhed på begge sider, og der er en masse fordomme, og der er utrolig mange ting at tage fat på. Den relation er der masser at forbedre på, så hvis man gik ind i en åben og ærlig dialog om det, det ville da kun kunne styrke begge parter, uanset om Grønland så løsriver sig helt eller ej, så mener jeg absolut, det er nødvendigt. Tak. Så skal jeg bede jer om at række hånden i vejret igen, dem der gerne vil have ordet, og så får I en mikrofon, og så prøver vi at gøre det på den måde, at I fatter jer i ekstrem korthed, og så tager vi jer alle sammen, og så får I lejlighed til at runde af, og sådan ligesom svare på det hele på en gang. Værsgo, ganske kort. Ja, jeg havde fingrene op under det spørgsmål, der kom her med også at skrive historien fra den anden side. Undskyld, jeg afbryder dig, men du skal lige sige, hvem du er. Ja, det kommer nemlig nu, fordi tak. Det er Nationalmuseet Serampore-initiativ, og Serampore er også nævnt i Indiensbindet af min kollega Simon Rasten. Og der har vi jo prøvet fremover at samarbejde... Undskyld, du har ikke introduceret dig selv endnu. Jeg hedder Bente Wolf, og jeg er fra Nationalmuseet fra Serampore-initiativet. Og der prøver vi jo fremadrettet også at se, om vi kan... Fordi en ting er, at man ikke kan læse de danske kilder, men man kan måske læse de bengalske kilder, hvis man er bengaler. Og det er folk, vi også er i kontakt med, i nær kontakt med, om også at se, om vi kan få skrevet historien fra den anden side der. Og forløbig er det ikke gået så godt med at finde samtidige bengalske kilder, men der er fundet nogen, eller der er en hel masse senere, der er blevet læst. Og det tyder på, at historien om danskerne, som er ganske rosenrød i dag, fordi danskerne er det alternative eksempel i forhold til englænderne i Serampore. Så det humanistiske og det modernistiske og så videre, er jo længere man går tilbage i historien, jo mindre pænt bliver den historie. Og det minder så også om, at der jo ikke aldrig bare er to sider. Og det synes jeg bare, den smule, jeg har fået set i jeres fantastiske værk, er jo netop, at det også viser, at der ikke er bare to sider, men at der er utrolig mange relationer, hvor man, at de herskerne er herskere på begge sider, men der er også tyve og røvere på begge sider. Tak. Er der flere? Der var en her. Ja, du har haft hånden op længe. Dame lige her for række 3. Jeg hedder Birte Refslund, og jeg har arbejdet en del med Afrika. Men mit spørgsmål går faktisk på, hvilke kilder man bruger. Og der er jo mange, der endnu lever med en slavetid i erindringen. Og spørgsmålet var, om man ikke skulle dyrke mere af den mundtlige tradition. Fordi i Afrika, der er der mange, der ikke kan udtrykke sig på deres... som kan udtrykke sig på deres lokale sprog, men måske ikke på engelsk. Og så kan jeg godt lige vende mig om til Holger Bernd Hansen og spørge, hvad han mener om det. Tak skal du have. Og så skal mikrofonen lidt længere ned i lokalet. Mit navn er Gide Grantzaan, og jeg vil bare sige omkring, ja, vi kan ikke finde nogen kilder. Hvis man for eksempel vil lede efter i det Karibien, efter klassisk musik i det Karibien, så skal man ikke prøve at finde en, der kan spille Mozart, men skal lede efter dem, der spiller Calypso. Så mange, eller i USA skal man ikke lede efter dem, der kan spille Chopin, men dem, der spiller jazz, fordi folk går videre, og vores idé, eller vores sorte idé om kolonialtid, den er en anden, end når man sætter det i kontekst fra Danmark. Hvis man sætter det i kontekst fra Danmark, så bliver det svært at finde dem, der skal skrive om det. Tak skal du have. Og der var en lige ved siden af. Ja. Jeg hedder Lis Garvald. Ikke give det til Holger Bernd Hansen, fordi han rystede på hovedet. Men jeg vil gerne begynde med at sige, at det hedder Danmark og kolonierne. Og derfor synes jeg, det er helt legitimt, at udgangspunktet er Danmark, og at det er der, tyngden ligger. Og så vil jeg også godt have lov til at sige, at jeg har bare glædet mig til at læse det der værk. Og jeg synes måske, at optakten for dig, Martin, at det skulle have en relevans til flygtninge. Det var lidt snævert.
Altså, for relevans for mig, det er vel også bare, at man får noget viden. Noget viden, som man gerne vil have. Også viden, som man måske ikke vidste, man behøvede. Vel? Så jeg synes, det var en lidt snævert med den kobling, der var. Jeg kan ikke se, at relevans er nødvendigt, når man udgiver Danmark og kolonierne. Men så har jeg et spørgsmål til jer også, som er lidt baseret på starten, fordi vi har jo et fantastisk værk om de danske tropekolonier. Vi hørte også lidt om, at det her det var et nyt værk, og det var lidt pluralistisk. Men jeg er ikke sikker på, at jeg helt forstår, hvor i det her adskiller sig væsentligt fra det der fantastiske værk, der faktisk ligger om tropekolonierne. Så vi kunne sådan skære lidt ud i pap. Hvorfor skulle vi have det her nye værk? Hvad er det, der gør, at vi behøver at have det? Det er formidabelt, og jeg glæder mig meget til at læse det. Men lige fortæl mig, fordi vi har faktisk noget fra 60'erne, der ikke er så dårligt endda. Tak skal du have. Var der flere? Du får det sidste ord. Så er det næsten. Ja, mit navn er Poul Christensen. Jeg var her i sidste måned på Jomfruøerne, og jeg talte med en købmand i Christiansted. Han påstod, at der i den aftale, der lå mellem USA og Danmark, at der var en tilbagekøbsklausul. Har det noget på sig? Det ville være rart lige at få opklaret her på falderæbet. Tusind tak skal I have alle sammen. Nu får I lejlighed til at svare på det, I synes, I kan nå inden for en afsluttende bemærkning, og så i øvrigt runde af med det, I mener, I ikke har nået at få sagt. Søren, værsgo. Jeg rømmer mig lige inden jeg går i gang. Alt det, man ikke har nået at få sagt. Ja, der er nok meget. Jamen, jeg tror, jeg vil vælge at kommentere på de her spørgsmål om, hvorfor, altså, hvorfor skrive en trods alt en ny kolonihistorie. Altså, det skal man sige, for mit eget felt, så var Grønland jo ikke med i det ældre værk, og det kan man sige, det er jo i sig selv, synes jeg, vigtigt at få skrevet Grønland klart og tydeligt ind i den sammenhæng. Dels er der jo sket rigtig meget heldigvis i forskningen i forhold til de perspektiver, man anlægger, som det også blev sagt i indledningen, i forhold til, hvad man interesserer sig, i forhold til, hvad man forsøger at lytte til af stemmer. Og der kan man sige, trods alt, altså nu har vi haft en vis, kritik i dag, som jeg synes på mange måder er helt relevant og en fin diskussion at tage. Men jeg synes også, man skal, altså en af de ting, man kan sige, det er jo, at i hvert fald en hel del af de ting, de forfattere, der bidrager, er jo også informeret af den forskning, der har været, den postkoloniale forskning, som jo også er udviklet af forskere fra mange af de her områder, som tidligere er koloniseret. Så jeg opfatter mit arbejde generelt med forskning, både i det her, som jo er formidling af noget forskning, og når jeg arbejder mere rent, kan man sige, forskningsorienteret, så opfatter jeg begge dele som informeret af, hvad skal man sige, de her også politiske strømninger, også forskningsmæssige strømninger, der kommer fra nogle af de her tidligere koloniserede områder, hvor forskellige intellektuelle har udarbejdet og udviklet forskellige måder at angribe kilderne på og fremskrive blandt andet, kan man sige, det man med et fint ord kunne kalde handlerum eller agency til forskellige grupper. Og nuanceringsgraden, kan man sige, er væsentligt større i det her værk, kan man sige, interessen for hvad skal man sige, den historiske optik er inkluderer langt flere ting og har flere stemmer. Så det synes jeg i sig selv ligesom har en værdi. Som når en af dem har undervist i Grønlands historie, synes jeg også, at man har manglet sådan et værk, man ligesom kunne basere på. Så det synes jeg har en masse værdi i sig selv. Når det er sagt, så synes jeg, at det er selvfølgelig, at vi hverken halvt eller helt færdige med at skrive historien, hverken om kolonier eller om alt andet, for det bliver vi aldrig. Så der er masser at arbejde videre på, også i forhold til at inkludere andre kildegrupper og alt muligt andet. Gunnar? Ja, så kunne jeg måske sige noget om mundtlig historie. Og jeg sidder og tænker lidt på den store afrikanist Jan van Sinas arbejde med mundtlig historie og hvad man kan bruge mundtlig historie til. Fordi han skriver jo en rigtig god analyse af, hvordan man kan bruge det så i afrikansk sammenhæng, og det har jo altså også nogle begrænsninger.
Og blandt andet så har det den begrænsning, hvis man vil bruge det til at sige noget empirisk om, hvad der ligger to generationer tilbage cirka. Og så kan det være lidt svært. Men man kan også selvfølgelig bruge det på andre måder. Og der tror jeg, at der er en rigtig udfordring i nogle af bindene for at bruge nogle af den mundtlige tradition til at tolke noget om, hvordan man både i dag, hvordan man i dag husker nogle ting. Og man kan også læse, læse nogle af de her mundtlige traditioner symbolsk og i anden forstand. Men det er altså, vil jeg mene, ikke sådan, at man kan tage en mundtlig tradition indhentet i dag, og nu karikerer jeg det lidt, men altså bare slynge den tilbage i 1700-tallet. Og det kan godt være, at man synes, at det kan man godt lave nogle historier, der gør det. Men så siger man også, at der er nogle, at for kolonihistoriens vedkommende, så kan vi have nogle andre krav til den. Så stiller vi ligesom nogle andre krav til, hvad den form for historieskrivning skal ligesom indeholde. Fordi jeg tror ikke, man ville kunne finde en historie om Danmark i 1700-tallet, hvor man ville have det ønsker om at bruge mundtlig historie. Så det er sådan set ikke, fordi jeg ikke synes, at den mundtlige historie er vigtig, og vi ikke skal tage den med, men man skal også bare gøre sig nogle tanker om, hvad den kan bruges til. Og den er ikke svar på det hele. Og når jeg siger det, så siger jeg ikke, at vi ikke kunne have gjort det mere, end vi gør. Jeg siger bare, at man kan ikke bare lave mundtlig historie for 1720'ernes vedkommende, for eksempel. Jeg tror, at de fleste spørgsmål var til jer to, så jeg vil så slutte med at svare på det sidste spørgsmål. Jeg tror, der er tale om en april snart fra sidste år, der blev publiceret på videnskab.dk. Den var åbenbart så godt lavet, at den er røget hele vejen til Karibien. Jeg så den også optrykt i Grønland i august, og der stod ikke noget om, at det var en aprilsnar. Så jeg læste den også først i en grønlandsk avis og tænkte, det var lige godt. Siger de virkelig det, de radikale? Og først der tænkte jeg, der er altså et eller andet den her historie. Det kan ikke passe Martin Lidegaard. Han siger de der ting, det er simpelthen for langt ude. Og så gik jeg hjem og sluttede op, og ganske rigtigt var det en aprilsnar. Jeg tror, det er der, den stammer fra. Jeg ved, jeg har aldrig hørt om andet skulle være tilfældet. Så vi kan dermed konkludere, det synes jeg sådan set er en passende udgang, at der findes ikke nogen tilbagekøbsklausul. Det er dig, der har lavet... Undskyld, vi skal lige have forfatteren på banen. Lad os lige få at vide, hvordan den tilbagekøbsklausul opstod. Erik Goebel fra Rigsarkivet. Jeg er meget ked af, at det bliver bragt frem igen og igen, det her, fordi... Jeg har været til gulvtæppesamtale hos Rigsarkivaren, som synes, at det kan en seriøs forskningsinstitution altså ikke deltage i sådan noget. Det er en april snart fra sidste år. Og det er ikke min skyld, det var videnskab.dk, som lokkede mig til at gå med til det. Det var dejligt at få den på plads. Således fik vi også sluttet med et grundigt stykke kildekritik. Tusind tak for det. Jeg håber, I vil hjælpe mig med ikke bare at sige tak til de tre panelister og til alle dem, der har bidraget til diskussionen. Jeg synes, vi skal lade en klapsalve lyde, som Lis sagde. Vi glæder os alle til at komme hjem og læse, uanset hvilket udgangspunkt vi så måtte have for det. Så lad klapsalven også gælde de tre, der sidder her, og så de fem bind. Vi ser deroppe. Tusind tak for opmærksomheden. Tak fordi I var her.